Jamen, altså, vi søgte hjælp til markedsføring egentlig, fordi at vi har brugt rigtig meget tid, rigtig mange ressourcer på at prøve at navigere os i hele markedsføringsverdenen. Altså, det er rimelig komplekst, så vi har brug for egentlig en rådgivende hånd. Samarbejde med Conrad har vi virkelig bare opnået store resultater i virksomheden, og vi har set en stigning på vores Google Ads. Vi får meget højere konverteringsrater, og vores SEO-arbejde er også bare blevet meget bedre. Så ja, vi har fået indblik i, hvad der også har været mangler rent faktisk på vores hidtil markedsføring. Det har gjort, at arbejde med Conrad har egentlig gjort, at vi har følt os mere trygge i at indlede nye projekter. Og vi har også fået opsat en rigtig fed prisudregner inde på vores side, som der også bare spiller, så det er også nogle tiltag, vi slet ikke havde tænkt på, at vi skulle foretage os, og også bare rådgivningen, der ligger bag det. Nu har jeg allerede anbefalet Conrad til en håndfuld af virksomheder, og altså jeg ved, at det er fordi, at de sidder med nogenlunde de samme problemer som os. Altså man går rundt i blinde, og man ved ikke helt, om den løsning, man har, egentlig perspektiveret til andre løsninger er en god løsning. Fordi det er ret dyrt at omlægge sig, når jeg anbefaler andre at bruge Conrad. Så gør jeg det, fordi at jeg tænker, at de har brug for en rådgivende partner.